I hele verden er der 13 millioner ungdomsgravide om året. I Danmark havde Hanna Melissa mange problemer i fortiden med stoffer og skæring i sig selv, så da hun blev gravid med sin datter Sissel-Leia, var kommunen efter hende. Kommunen ville have, at hun skulle have en abort med Sissel-Leia, da de dømte hende på hendes fortid, men hun ville bevise, at hun kunne være en god mor og være ansvarlig. Men 2 år senere blev hun gravid igen og gik fra kæresten. Hun var ansvarlig nok til at forstå, at hun ikke kunne tage sig af 2 børn som enig mor. Hun fortalte kommunen, at barnet skulle bortadopteres, men kommunen fortalte, at hvis det barn skulle væk, så skulle Sissel-Leia også væk. Kommunen gav rådet om, at hun kunne få en abort, og hun lyttede til dem. Men efter hun fik sin abort, tog kommunen alligevel Sissel-Leia fra hende. Hun blev snydt af kommunen, selvom hun var moden nok til selv at kunne se sandheden. I Niger er gennemsnitsalderen på første gravide på 18 år, men i 2007 var den helt nede på 13 år. Derfor bliver mange ramt af fistel, som er en fødselsskade, som rammer fødende, som ikke har en voksen krop. Fistler er sprængninger i vævet i kvindernes underliv, der kan opstå under en fødsel. I væggene mellem skede, tarm og eller urinrør opstår der huller, der ikke kan vokse sammen igen. Urin og afføring siver konstant ud. De små piger, som får den tilstand, for den rammer især de små barnemødre, bliver udstødt og må leve alene i hytter uden for landsbyerne. De lugter og kan ikke tåle flere fødsler. De har mistet deres seksuelle værdi. I USA bliver der født over 4 millioner børn om året. Gennemsnitsalderen for førstefødte er 27,8. En 17-årig elev havde samleje med sin 25-årige lærerinde. Det varede i et halvt år, men pludselig blev lærerinden gravid, og da hun fortalte eleven det, gik han i stor panik og fortalte det hele med mange detaljer til politiet. Omkring år 2002 var det meget slemt at blive ungdomsgravid i Tyskland. Unge mødre kunne være så desperate, at de smed deres børn væk. Mange spædbørn blev lagt foran sygehuse, andre fundet i skraldespand, i grøftkanter eller i vandløb. En nem udvej var at myrde barnet og stikke af. Derfor arbejdede politikere på, at det var nemmere at føde og aflevere barnet eller føde anonymt på sygehuse. Boede man på landet, blev det betragtet som en skam at være gravid uden for ægteskaber. I Kina er der mange unge kinesere, der ikke ved noget om sex. Nogen har spurgt, kan jeg blive gravid, hvis min kæreste kysser mig på munden? Kan jeg få endnu en abort kun en måned efter den første? Er jeg en slem pige, hvis jeg onanerer ofte? På grund af al den uviden kommer der en stigende antal aborter og større risiko for udbredelse af kønssygdomme. Her ses en statistik fra 2013. Den viser, hvor mange børn de forskellige unge aldre har født. Der er 31 16-årige, der er født, 79 17-årige, 196 18-årige, 422 19-årige, 586 20-årige, 853 21-årige, 1108 22-årige.